De plejer at komme sådan op øst. Ved du? De plejer at komme sådan der op østfra. Nå, ellers så kan det godt være, at jeg skal skifte position ind, fordi det... Ja. Jeg kan se den. Jeg kan se den. Men jeg ved ikke om han den er lige der. Han er lige der. Please, hvad er det en af dem? Kom så. Kom så. Good boy. Good Har boy. han set mig? Nej, han har ikke set mig, tror jeg. Han løber direkte hen til mig. Nej. Nej, han gemmer sig i busken nu. Han har set mig. Ja, kom så. Kom så. Jeg magter det ikke. Okay, kæft, hvor er det fedt. Nej, det er det bedste, jeg nogensinde har set. Jeg så ikke andet end det der ild. Så jeg bare sådan, fuck. Okay, kom nu, gå nu ud, mand. Det var... Han gemte sig i den bus, der, så skulle han bare skylde sig ind. Men hvor fanden flytter det sådan det? Hold kæft, hvor var det godt. Ej, men det bliver ved med at brænde for helvede. Ja, det må Nå, gerne. det dør, hvis jeg... Og sådan Ja, er sådan der, sådan der. Okay, boost bare op. Jeg hopper bare. Er du inde? Okay, der er ikke rigtig noget, jeg kan tage. De har lukket sådan alt. Jeg kan lukke deres lootbag derovre. 13 sniper, det tager jeg gerne. Det kunne altså være sjovt at bare lige... Nej, hvad fanden? De laver deres base på en smart måde også, gør de ikke? Jo, de laver det på samme tid eller? som mig. Eller samme måde som mig. Eller som os. Også som jeg egentlig. Det gør de virkelig. Ja. Nå, Jeg så skal ved man sgu ikke undervurdere deres base design. Ja. Hey bitch, can you hear me? Yeah. Yo,你妈逼的 You're Chinese, right?！No, I'm Japanese, sir. Japanese. Nice. Much better. I think we can keep a peace. What do you think? Jeg Hvad siger fandt han? Hvad siger han? det. Det er sgu ikke. What did you say? What do you think? We can keep a peace. We can together make a friend. What do you think? Kan du lige booste mig op igen? We're talking about it. Yeah, you can think about it. We have guns and bullet. You have guns and bullet. It's right. Jo, altså det er bare sidde herinde. Kommer der en? Det tror jeg, det gør. Kommer der en? Åh. Blev du lukket inde? Ja. Base. Oh shit. Han kommer måske ind igen. Jeg kan skyde ham herfra, men jeg ved ikke. What? Jeg blev telefonet sådan ind og ud. Det gør jeg også. Okay, What? jeg er udenfor. Skal jeg skyde ham? Han kommer nu, Jeg er klar til at skyde ham. Ja. Hvor er du henne? Nå der. Hvor shit, der bliver også teleport ud, ikke? Sker op for det der. User joined your channel. Er I døde? Ej, men skal der komme ind? Det er